Jamen altså, jeg har respekt over for magt. Magt kan være en farlig ting, og det kan også være en god ting. Jeg prøver at have respekt for det. Jeg prøver ikke at bedrive magtmisbrug. Det mener jeg, at nogle virksomhedsledere ofte gør. men ved jeg ikke at drive magtmisbrug, det er jo ved for eksempel, at jeg uddelegerer så meget som muligt, eller folk selv. Magten kommer først ind, hvis jeg er nødt til at sige, I skal have havemøbler i jeres sortiment i Tyskland. Eller at der i Østeuropa er vi nødt til lige at dreje lidt mere vestover. Og det er på jeg vil gerne holde magt nede på et niveau i gulvhøjde. Jeg vil gerne, at alle føler, at de har magt, og det er ikke bare ledelsen, der har magt. Jeg vil forfærdeligt gerne, at ledelsen også en gang imellem støvsuger, at det ikke altid er første års eleven. Hvis man kan få det ind i sin virksomhed, så behøver man ikke magt. Så føler alle, at de har magt, og at de er en stor familie. Og det er det, jeg har forsøgt i min virksomhed. Det er faktisk at nedbryde magt. Fordi at jeg mener, at virksomheder kan drives meget sundere uden den magt. Der, hvor jeg kan se, at jeg har magt, det er, når jeg siger, nu skal vi i gang i Kina, uanset om I kan lide det eller ej, kære venner. Se at komme på skole og få lært noget kinesisk. Og at man kan tage den slags beslutninger, det er det, jeg mener er min magt. Ikke at gå og slå folk oven i hovedet eller noget. Det finder de selv ud af ved de fejl, de jo har lov til at lave, i hvert fald i min virksomhed. Så magt er ikke et begreb for mig. Det er næsten ikke tilstedeværende. Og alligevel, så er den magt der jo, og det ved mine medarbejdere, alle 16.000, de ved jo godt, at jeg har en magt. Derfor bliver det jo lige pludselig også et emne, man må behandle med meget, meget stor forsigtighed. Jeg kan mærke, at selvom jeg ikke bryder mig om magten, at jeg har den, og i mange tilfælde, hvis nogen spørger mig om noget, så gør de det sådan. Selvom at det var egentlig ikke tanken med det, men de føler, at jeg har den magt, så at det, jeg siger, det er lov. Og det kan der jo godt komme noget misforståelse og noget dårlig forretning ud af. Hvordan det? Ja, hvis nu ikke, at det, jeg sagde, var det rigtige. Ja, altså, der er ingen mennesker, der kan være altvidende. Men ens omgivelser tror mange gange næsten, at man er en lille Gud, der ved alt. Og når du så åbner munden med noget, du ikke er dygtig nok omkring, har stor nok viden om, jamen så bliver det jo magtmisbrug. Så tager dine medarbejdere det for givet, at det var rigtigt, det han sagde. Og så er det efter min begreb om magtmisbrug. Så man skal passe på med i så store virksomheder og åbne munden med mere end det, der er godt gennemtænkt. I en lille virksomhed, der kan man bedre fordi der skal man også mange gange selv tage stilling til det hele, men jo større en virksomhed er, jo længere væk. Når jeg har folk siddende i Kina og i den anden ende af verden, der skal kommunikeres ens med. Og i mange lande, der tager de som givet, at man er et magtmenneske der. Og derfor gør de eksakt
som de siger. Der er Danmark nok trods alt heldigvis længst frem, at vi kan bedre sådan sige, ham Larsen, den gamle tok i hovedet, altså, vi gør det på vores måde. Men det gør de ikke ude i Kina, eller over i Canada, eller nede i Kazakhstan. Så der skal man passe på med sin magt, at man bruger den rigtigt. Det har jeg som sagt meget, meget stor respekt for, at jeg ikke går og driver magtmisbrug. Magt kan jeg ikke bruge til ret meget. Er du bevidst om det, når medarbejderen kommer til dig? De har måske 1 minut i deres liv, de står over for dig. Nej, det er jeg ikke helt bevidst om, men det bliver jo mere og mere, jo større virksomheden bliver, og jo længere væk medarbejderen er. Så er jeg i dag bevidst om, at jeg skal passe på med, hvad jeg siger. Det kan bedre gå ned på kontoret og så videre. Vi kan sige nogle vittigheder til hinanden, og så går de ikke hen lige at gøre det, som der blev sagt i en vittighed. Men med ham der kun har det 1 minut, der skal du have respekt for det, han spørger om, og det, han vil vide. Og du skal svare med klogskab. Du kan ikke lade være med at svare, fordi... Men du kan henvise til en anden, der ved mere om emnet, hvis... men der kan jo mange gange sådan en jo ikke rigtig forstå, at det må da være mig, der ved. Det må da være Lars Larsen, der ved mest om alt. Og der må jeg så forklare dem, at i store virksomheder, der har man eksperter på de enkelte områder. Så det vil være meget bedre for dig at snakke med ham IT-chefen, når det drejer sig om IT. Og ikke med en IT-analfabet som Lars Larsen. Der kan være nogen, der bliver skuffet over sådan en svar, men de respekterer til gengæld også ærligheden i det. Det er en dejlig magt at kan gå på alverdens messer inden for forskellige fagområder og have en magt, der gør, at de kommer med den rigtige pris omgående. Fordi ellers så er det jo sådan, at man starter med en pris deroppe, og efter 2 timers forhandlinger når man ned på det rigtige. Det er noget ud over, fordi at Jysk er så stor, at de ved, at hvis vi bare går igen, fordi de starter for højt, så kommer vi måske aldrig tilbage igen. Det er jo en god magt at have, at vi kan springe mange indledende manøvrer over og gå til den hårde core-pris. Det sparer en masse tid og energi. Men savner du ikke det andet også? Jo, men så prøver jeg så at udnytte på den sidste 2 år i den hårde pris. Så samler vi måske de 3, 4, 5 bedste priser op, og så prøver vi at lege på god gammeldags købmandsmanér med hvem der så lige vil give sig allermest. Så vi prøver at bevare købmandskabet derhen, at vi nægter at tro på, at en virksomhed, en fabrikant i denne verden, har givet eksakt den ypperste, laveste pris, der overhovedet findes. Så der vil altid være noget. Nu er der ikke så mange procenter at rykke med, men til gengæld er der meget store mængder på, så selv en meget lille procent eller promille, det kan også blive til en god handel. Men i en så stor virksomhed som Jysk, er det jo ikke et spørgsmål om overlevelse, når man presser leverandøren. Der er det vel lige så meget en sport? Nej, det er ikke en sport. Det er respekt for, at du har hele tiden en store konkurrenter rundt om i verden. Og der må du nødt til at have så stor respekt for, at de har gjort det der stykke arbejde også. At vi er ikke de eneste i verden, der er gode købmænd. Så hvis ikke vi gør det, så kan det blive vores, i alle værste tilfælde, vores død. Hvis vi begynder at slække på kvaliteten af vores indkøbsarbejde. For i morgen, der skal du konkurrere mod
ham, der måske er endnu større og endnu dygtigere end dig selv. Så du er nødt til hele tiden at være på vej til at blive endnu bedre og få en endnu bedre pris. Ikke for at tjene lidt mere, men for simpelthen kan være konkurrencedygtig om 5 eller 10 år, når man skal slås mod de allerstørste i verden. Så hver 1 øre eller pfennig, eller hvad det nu er, de tæller en cent her, en cent der, det med de mængder, vi er oppe på. Det er altså med til at gøre virksomheden stærkere. Det er ikke sikkert, at hvis vi accepterer en lidt højere pris, jamen så må vi måske sætte ekspansionstempoet ned. Det er jo ikke sådan, at jeg går og putter penge i banken i min virksomhed. De er ude at arbejde hver en krone. Og jo flere der er at arbejde med, jo bedre kan vi gøre det, jo hurtigere kan vi vokse store. Så derfor skal man have respekt for den der sidste cent. Det er den, du skal bruge til at nå i mål med at blive lige så stor som de største.